Men jeg gider ikke. Hvad gider du ikke? Nej. Hvorfor ikke? Det er fordi, jeg er glad for det. Ja, har du tabt dine briller? Ja, det er mine 3D-briller. Det er reparation af Apples wireless keyboard, det her. Nu optager du det. Jeg har optaget i 30 sekunder så. Prøv at se om S-knappen virker. Ja, vi skal lige over filmen, hvor er det beskriver henne. Ja. Prøv lige at stå, du kan skrive det. Ja, det skal sandelig være på Facebook. Den er bare ved søge. Prøver du på knapper nu? Der er stadigvæk nogen, der virker. Det er Apple, det er holdbar kvalitet. Det her, det er noget, der dur. Efter et ordentligt smæk. Der. 6'eren. Skal vi se, om 6'eren dur? Må jeg prøve? Må jeg ikke please? Ja, Må jeg ikke please? Jo, selvfølgelig. Please? Skal vi se, om 6'eren dur? 6'eren dur? Okay. Så vi ser om 6'eren dur igen lige om lidt. Prøv at se om 6'eren dur. 6'eren dur! 6'eren dur! Det er ikke om at sige, at det ikke er kvalitet, det de laver. Det er crazy, det her. Okay. Skal vi lige se, om man kan spotte den op for? Det kan man ikke. Skal den have en mere? Jamen, med den anden. Den anden, mand. Skal vi slå på den anden side? Skal vi prøve, om vi kan bakke den ned sådan der? Nej, det tør jeg ikke. Hold mine fingre. Hvor skal vi slå hen? Prøv at slå. Nej, der er batterier i. Så skal du ikke slå der, fordi batterier vil jeg gerne gemme. Okay. Prøv at slå. Se om du kan ramme enterknappen. Du har lige skrevet en dansk stil, og nu skal den enterknap bare hænge. Nå, så se hvad der virker nu. Vi har lige søgt på Google i hvert fald. Ja. Forbindelsen bliver afbrudt. Forbindelsen bliver afbrudt. Skal vi se, om vi kan finde forbindelsen igen. Den skal lige komme i gang nu. Tastaturet, det er lige blevet Tilslutte! Ui, så prøver vi at skrive det. Virker 6'eren? 6'eren virker stadigvæk. 7'eren, den duer ikke. 7'eren er død. 8'eren duer. 9'eren. 7'eren duer ikke. Bare nu skal det tastatur så dø. Ja, det skal det godt være. Og hvor mange penge derfor? Så nu tror jeg ikke, du er med. Du vil af, vi ikke skulle tage. Tastaturet har lidt sine overmand, kan man se. Men den her, den skal godt nok gemmes på sin blot med. Ja, det skal lige bankes på plads. Bulen skal lige væk igennem den der. Det kan da bare gå i gang med. Nå. Skal vi runde af her fra projekt Smadret Apple-tastatur?